Hej Julius. Hej Finn, jeg glæder mig til turen. Det var godt. Jo, men Julius han er så farlig. Jeg går med lige så konstrueret efter sådan nogle, jeg der 2. Ja, og så de der ænder, der er inde i, som man kan samle eller et eller andet. Ja, han samler på dem. Det er så mærkeligt. Hej piger. Hej. Hej. Glæder jer? Ja, meget. Super. Fedt for jer. Ja. Gør I også det? Ja. Er Gitte ikke kommet endnu? Nej. Det er kun os, der er kommet. Hvem tror I, der kommer først? Og de andre? Det ved jeg ikke. Hej Tineke. Hej. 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 Ja, det er nu mig. Tak. Hej. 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 Tror jeg, det er. Hvad med Gitte? Ja, jeg er klar. Jeg synes godt, så skal vi afsted. Jeg gider sgu ikke. Gitte, nu regner det jo. Ja, men minibussen kommer ikke. Ej, det kan da også blæse. Jamen, Ej, har du cykelhjelm på? Ej, det er det er fucking fikset. Fucking fikset. er I med, børn? Ja. Er I med, børn? Nej, vi er der aldrig med den her fart. Hold mund! Hallo, vent nu, ikke også? Cykler så langsomt. Hvad så, børn? Skal vi synge sangen? Ja! Smuk som et stjerneskud. Gitte, jeg har det så helt dårligt. Og lejerskolen er lige der. Nej, jeg har ikke med mit hoved. Fandme. Er du okay? Jeg har det bare mega dårligt. Lad Vibe I gå resten af vejen, fordi lejerskolen ligger lige derovre. Okay. Okay, kom børn, så kører vi videre. Okay igen. Ja. Kom børn, vi parkerer her. Velkommen til. Vi skal spille bold! Hvem er klar? Altså, mig nok. Vi skal først lige have lavet nogle hold. Bent og Finn, I er sammen. Okay, vi starter.